Tiguan den 1. oktober 2019. Der kører klokken 6.03 kørlinje 250 imod Buddinge station. Klokken 6.04 kørlinje 68 mod Lyngby station. Klokken 6.12 kørlinje 77 mod Billecenter station. Klokken 6.12 kørlinje 77 imod som Vesterplads. Klokken 6.18 kørlinje 68 mod Billehøj. Klokken 6.29 kørlinje 68 mod Billecenter station. Klokken 6.38 kørlinje 250 imod Billecenter station. Klokken 8.35 kørlinje 250 imod Københavns Hovedbanegården.